start. There's a goal, there's a place we're running to. But in my strangest dreams, the nights are feverish screams. I don't know what it means, but all I see is you. And when I've run too far. Du fik ret, Bettina. Du vidste det. Jeg kan mærke, når tingene bliver sådan lidt forkerte, og sådan gangen bliver lidt sådan udsvævende, så kan jeg bare se, at det godt lige at få en lille ind på øjet. Ja. Og vi kender det. Og vi kender det jo selv. Vi er faktisk 2 middagslurs-mennesker. Ja, eksperter vil jeg nærmest sige. Siesta freaks. Siesta freaks, det er rigtigt. Ej, se det der døde træ. Det er enormt smukt. Ej, ja. Jeg er ikke helt... Det er helt gården. And in my highest hopes, my brush's biggest strokes, a heavy stone that floats, all I see is you. We fear that won't let go, tears that won't stop to flow. Hov, Kauris? Nede ved søen. Åen. Ej, så stod han havde her hovedet inde i sådan en hul igen, og bare stod og kiggede jord. Ja. Der var også den der sø, mig og Evelyn og Karoline var gået op til på et tidspunkt, der hvorfor et Kauris ned i vandet? Det er bum, så var. Strandmøllen. Rødvad. Nærum. Strandmøllen, vi skal til. Jo, det er godt nok men der... 4 kilometer. Ja. 5 kilometer. Så der er Rødvad. Det var det Rødvad, vi skal til 3 kilometer. Vi kan også gå til Hans Knudsens plads 11 Så kommer det dernede fra. Over fra den anden side. Kan du se det? Kan du se over fra den anden side? Skal vi gå over og kigge, hvor det kommer fra? Kan du se det rør, der er lige dernede? Der løber det igennem røret. Det er skønt. Skal jeg komme? Skal jeg komme og kigge? Ej, der er ret mudret derovre. Jeg er
ligesom et barn. Jeg ser kun sådan lidt, jeg henter til over på den anden side. Vi nåede endelig frem til Nærum station. Ja, det var da noget af en nervepirrende seance. Vi er nødt til at droppe kaffe. Ja, så er det nervepirrende, hvis man er nødt til at droppe kaffe. Ja, det var mig, der sagde, ja, jeg er jo vokset op i det område, så jeg farer jo ikke vildt. Altså, jeg går sådan lidt rundt, jeg er ikke helt styr på det, men jeg farer aldrig. Vi elsker toget! Der er meget højt til loftet her, hva'? Meget højt, og det er simpelthen så fedt, når man kører gennem skoven, så det er kæmpe... Ja, kæmpe vinduer. Ved du hvad, jeg får solen lige i hovedet, så det hele er sådan her. Du må gerne sidde på mig. Du må altid gerne sidde på. Se det der sjovt.